På min nederdel har jeg leget lidt med at sætte nogle små, søde blomster på. Der er forskellige slags. Der er også nogle her. På bagsiden har jeg nogle, jeg ikke har fået syet på endnu. Så de har ikke fået knop i midten. Og så er der lige et par stykker mere herovre. Blomsterne, de stammer fra de her nye Clover Blomster Makers. Der er 6 forskellige udgaver. Ups, den er lige lidt sammen her. Der var en lille en her også. Og en lidt stor en. Og en ny lille en. Og en lille en mere. Til alle blomstermækkerne er der inde i et mønster. Mønstret er på engelsk, men der er nogle gode billeder, og det er ikke så svært at lave dem her, så jeg tror, at billederne de i sig selv er nok. På forsiden der er der et billede af blomsten i fuld størrelse, når den er færdig. Der er lidt inspirationsbilleder til, hvad man kan bruge den til. Og på bagsiden der er der vist, hvilken vej man skal vende sit stof, når man skal folde og lægge ind i den her blomstermaker. Nogle af skabelonerne de skal have foldet stoffet på skrå, og nogle af figurerne skal have foldet stoffet på lige. Jeg vil gerne vise, hvordan jeg færdiggør den her blomst. Den stammer fra den her pakke. Og skabelonen den ser sådan her ud. Nu skal jeg lige se. Bag på pakken kan jeg se, at jeg skal lægge mit stof på skrå. Så jeg tjekker lige mit stof, så jeg får det foldet på skrå. Det er den her led. Jeg folder det. Så lægger jeg det ind i min... Inden jeg lige lægger den ind i blomstermakeren, så vil jeg lige prøve at vise jer den her side af den. Jeg ved ikke, om I kan se det. Hvis jeg nu prøver at dreje lidt, så kan I være, at I kan se, at der er i hvert fald et eller andet her, der skinner. Her rundt omkring, der står der tal. Der står 1, 2, 3, 4... 5, 6, 7, 8. Det er den rækkefølge, jeg skal sy i. Og herover der står der start 1. Det er der, hvor jeg skal starte med at sætte min nål op. Så jeg folder lige mit stof omkring skabelonen. Og stoffet, det skal bare være for stort. Sådan. Så klipper jeg rent. Sådan. Og så tager jeg min nål. Og når jeg først er begyndt at lave en blomst, så syr jeg bare med den samme tråd. Og fordi der skal syes i flere forskellige blomster, og der skal være et, man skal trække det her til, så vil jeg anbefale at sy med dobbelttråd fra starten af. Jeg finder det sted på min skabelon, hvor der står start 1. Det gør der der. Der sætter jeg min nål op. Sådan. Så vender det rigtigt det hele. Så syr jeg ned i nummer 2. Op igen i nummer 3, ned i nummer 4, og på den her skabelon, så skal jeg helt over den anden side til nummer 5. Sådan. Nummer 6, 7 og 8. Og fordi der er sådan nogle riller eller ridser, huller i skabelonen, så passer det med, at når jeg åbner, sådan. Og jeg glemte egentlig også at vise, at når man lukker skabelonen, så sidder der sådan en tap her foran, som simpelthen lukker sammen om stoffet, sådan så at den bliver holdt sammen. Så man skal ikke sidde og holde den her fast hele tiden. Den lukker simpelthen fast om stoffet. Så kan jeg pille skabelonen af, uden at tråden hænger fast i skabelonen. Så trækker jeg til. Sådan. Og op til de næste blomster. Det viser jeg lige med den. Sidste stykke stof, det skal jeg også lige tjekke retningen det her på. Det var den der vej. Sådan. Folder sammen. Lægger skabelonen, eller lægger stoffet ind i skabelonen. Klikker til, så den sidder fast, så jeg kan lægge den. Der sker ikke noget ved den. Den sidder fast.
sådan. Klipper det overskydende stof af. Sådan. Tager nålen igen og finder det sted. Der står faktisk også ud for nummer 8, står der finish. Finder start 1. Igen. 2. Det er jo ikke nogle projekter, der tager ret lang tid. 8. Sådan. Og jeg tror også, det vil være et sjovt projekt med børn. Fordi det er forholdsvis, altså så snart børnene kan tælle, så er det jo noget med at tælle. 1, 2, 3, 4. Det her det er ikke paint by number, det er sy by number. Så jeg tror faktisk også, at rigtig mange børn vil synes, det var sjovt at være med. Så samler jeg sammen her. Sådan, så har jeg faktisk fået alle blomster, kronbladene til min blomst. Når jeg så skal til at sy sammen, så syr jeg egentlig bare ind i den første blomst her. Og trækker sammen. Sådan, og så høfter. Sådan, så er min blomst faktisk færdig. Jeg mangler noget herinde i midten til at dække de her rå kanter, der er inde i midten. Det kan jeg gøre med en jojo eller en knap. Og jeg er så ufattelig heldig, at jeg har arvet min mormors gamle knapkasse. Og her er der jo guld i. For hvis jeg vil have et rødt center, så tager jeg en rød knap. Så jeg vil have et blå center, så er der blå knapper. Der er gule knapper, der er hvide knapper, men der er knapper i alle afskygninger i sådan en gammel antik knapkasse. Så altså, for mig er det her jo en fantastisk mulighed for at få brugt nogle af min mormors gamle knapper også, og lade dem komme til ære og værdighed igen. For jeg må jo indrømme, det er jo ikke de her knapper, jeg bruger til dagligt, når jeg selv syr. Men lige præcis til det her projekt, der synes jeg faktisk, de er rigtig flotte. Den her skabelon, eller den her blomst, den er lavet med kun én skabelon. Man kan sagtens kombinere skabelonerne. For eksempel på den her blomst, der er kombineret en stor og en lille skabelon. Det samme har jeg gjort her. Jeg kunne også, skal lige se om jeg har en. Det har jeg faktisk ikke engang fået lavet. Jeg kunne faktisk også have kombineret to forskellige skabeloner. Det har der overhovedet ikke været noget hinder for. Jeg kunne sagtens kombinere den her skabelon med den der skabelon, og så sætte de to blomster sammen. Det har der ikke været noget problem i. Og igen, jeg håber, at du har fået lyst til at lege med Clovers nye Flower Makers. Jeg synes, de er rigtig sjove at lege med, så det håber jeg også, du synes. Rigtig god fornøjelse!